Run, Kenneth, run! Run for the hills! Hvor er du henne? Hjælp mig! Hjælp mig, for guds skyld! Jeg har de alle sammen gået ned til den. Ja, mig, Kenneth. Der kom en baby. Wow, han er baby zombie. Han er lige ude forbi mig. For at bare komme ned til dig. Hvor er du henne? Au! Au! Slog de mig i stedet for, Kenneth? Hvad har du gjort? Hej. Er du klar til at starte den? Nej, jeg går lige ind i dig, så vi blanding. M Shadow og Mess. Sådan der. Help me! Help me! Jeg gemmer mig her bag dig, er du klar? Okay. Så er det fucked up. Så ved jeg, du skal lige lande dig lidt frem, du skal lige gå lidt frem, gå lige lidt frem. Fordi så går jeg igennem dig sådan, så... Okay, vent lige. Gå lige lidt frem, ellers kommer jeg til at stå på den der skide seng. Sådan der, ja tak. Og klar over. En af du prøver at gøre lige nu. Det er løs forkert. Nu går jeg. Hey. You got just stopped. Okay. Det er Kenneth. Han har noget kylling. Og du skal bare... Du kan også godt lide kylling. Han har noget kylling. Ja, det er min kylling, jeg var tilbage. Hey, stiller lige tilbage. Sådan der, okay. Er du klar? Nu skal mig og Mads have noget beep i. Er du klar? 3. Prøven. Er du klar til at optage? 3, 2, hey. Haha. Du skal ikke rykke dig hele tiden for helvede. 3, 2, 1. Altså, velkommen til Minus her, og i dag er jeg joinet af Mini Shadow, og ja, what? Og i dag der skal vi på ikke Mini Shadow, bare M Shadow, men Mini Shadow må gerne kalde mig. Mini Shadow, ja, M Shadow. Mini Shadow 56, whatever. Og man kan se... Whatever, Mads. Whatever, man. This guy sucks. What? I sucks chicken. You want some? I want og some. You want der har chicken to suck on? Vi har fyldt en hel del kister med jern. Skal vi lige kigge? Vi har fyldt. Vi mangler bare at fylde den her kiste, der vi fyldt. Hvad har vi fyldt? 5x24 kister med jern. Og 20 trakte. Oh, it's nice, isn't it? Nå, Kenneth. Din villagers er sted. Ja. What? Okay, jeg skal lige have mit udstyr på igen. Man ved noget. Man ved noget. What? Man ved. What? Roses. Yeah. Og Kenneth havde ramt villager, som rent faktisk var trader den. Det var en plyndring 3 bog, ikke? Er det ikke sådan? Ja. For 20 emeralder. Men om det, jeg havde i gang Silk Touch villager, som for sådan 20 emeralder eller sådan noget, en Silk Touch bog. Det var mega sygt. Ja. Ja, det var fortid. Vi er nødt til at huske at dræbe den bagefter. Hvorfor? Så ingen andre kan udnytte dens magt. Den er bare super. Og udnytte den, altså. Der er super cool to have ein looting trade book villager. Ja, det gælder jo, når man nu spiller sammen, så gælder det jo ikke om at gemme det for alle andre. Altså. Det handler om at udnytte det og dræbe de andre. Hvis man gemmer det, så er man bare det skridt. Fuck, det var det forkerte sted. Farvel. Jeg kommer hele tiden, jeg kan aldrig huske hvilken portal der man skal gå igennem, når man skal hjem til dig. Den har jeg. Jeg kommer med os. Og jeg har noget obsidian med. Prøv at gætte, hvad for en portal det er fra. What? Fuck dig. Ja, du stod lige pludselig til på... hvad er det her? Har du lavet en semi-automatisk sugarcane farm? Ja. Hvad i alverden har du lavet? Ej, det er faktisk okay. Det ser faktisk okay ud. Lad mig gætte, du har taget det fra en eller anden design. Nej, det er bare noget jeg tænkte. Hvorfor jeg ikke gøre det, altså? Så har du de emeralder? Har du den bog? Lad os komme i sted. Jeg har ikke bogen, du slåede mig bogen. Jeg har ikke lovet dig nogen bog. Jo, du sagde... Jeg sagde, jeg havde en. Hvis du you can have the XP. Ja. Jeg har 20 emeralder. Giv mig et øjeblik, så henter jeg det lige. Så tænk på, at vi kan også trade jern med villagers. Det er jeg skal lige se, om jeg har nogle emeralder hernede. Vi har i alt... der er meget jern her. Jeg beregnede vores jernniveau. Der er bare intet. Jeg havde ikke nogen emeralder dernede. Jeg så kigge i min anden kiste. Jeg har emeralder. Jeg skal bare bruge en bog. Nå, men jeg skal også have en. Hvorfor har jeg ikke noget armor på? Mamma mia. Armor. I just got armored. Har du nogle gode bøger her? Du har en del effektivitet V-bøger. Det er rimelig nice. Ja, jeg kan ikke få andet end dem. Det er lort.
Hey. Faktisk, skal jeg lave bøger? Hey. Jeg laver 2 bøger. Okay? Ja, scheisse, nu kommer jeg til at huske, hvor fanden jeg havde lagt alle de der emeralder. Det ligger der i min kiste uden for huset. Hey, Mads, bæver. Det er alt det, jeg kalder. Bæver. Mads. Hvornår er jeg blevet kaldt bæver? Det gjorde jeg. Jeg kaldte dig i skolen, og det... I skolen? Du skulle da ikke kalde mig bæver. Jo, jeg kalder dig bæver fra nu af. Bæver. Du er en smuk bæver. Mads, kom ud af mit hus. Jeg er ude af dit hus. Hvorfor har du kom op på den anden side af mit hus. Fordi jeg skal vise dig det her lort, som jeg har bygget. Hvad er hele den her kæmpe lange vandgang? Er det til at have transporteret den villagers? Ja, er det ikke sejt? Jeg har villagers her. Så behøver jeg ikke at gå så fucking langt. Og fordi det er dig, så vil jeg ved, men så er det derfor, de er i, så er det derfor, de er i det her skide cobblestone af jord, eller smoothstone af jord. Se, de er fucking zombie, ikke? Fordi jeg blev ved med at putte sådan en jordblok lige her, så hoppede zombierne op. Og dræbte mine villagers. Igen og igen. Det gør du ikke, Mads. Det gør jeg ikke. Ikke noget. Sætter en bog, what? Hvilken en bog? Hvorfor fanden snakker jeg om en bog? Hvorfor sover vi ikke, da vi kommer ind i dvisten? Hvorfor sover vi ikke? Mads, der er en seng inde i mit hus. Eller 3 senge. Kom så. Okay, jeg kommer, men hvor i alverden er din vilde der? Den er ikke her, den er over et andet sted. Hvad laver vi så her? Det er mit hus. I want to show you. Hvis du siger, prøv at se herude, det er mit maleri, det er min seng, det er min mess, og det her det er min seng, og... What? Nå, skal jeg komme... det er min mess. Okay, prøv at gætte, hvor meget jern tror du vi har? Meget. Sådan i antal tusinder, hvor meget jern tror du vi har? 5.223. Og forholdsvis lidt. Vi har fra i morges af, og det var sådan, der er blevet fyldt 2 dobbeltkister. Ja, kom så. Der havde vi 126.000 jern ingots. Vi skulle tage en hest. Oh shit, der er mange creepers. Snap! Au! Du gik foran mig. Jeg prøvede at hoppe over dig, så skød du mig bare alligevel. Oh man, that's not cool. Du prøvede. Oj. Sniper. Creepers. Sniper. Ah! Au! Hey, det var dig. Jeg skulle lige lege sniper. Det var sådan lige sådan en... Og så er jeg ikke klar. Det er 360 til nu. Mæh, sagde hesten. Moo, sagde en anden hest. What the fuck, det er nogle mærkelige hest, sagde Mads. Wee. Okay. Mads, hvor er det henne? Jeg er lige her. Jeg prøver at hoppe ind, men jeg kan ikke lave det her hop. Om der made it. Hvor er det en skide vildt? Hvorfor er der så mange herinde, Kenneth? Det ved jeg ikke. De får åbenbart stadig babyer, what the fuck? Nej, ikke længere. Jeg har ikke stoppet det hele. De er i gang med at få babyer, der render en baby rundt derinde. Nå. What? Er det ham her, Fidusen, du snakker med her? Ja, ham er her. Hvor fanden er du henne? Er det her over dig? Det er ham her. Har du bøger? Du har kun 15 emeralder. Ja, men resten, det skulle jeg have. Ah. Det er derfor, at jeg sagde gratis bog. What? Nå, nu har du den, ikke? Hvad er det dem herover? Er det ikke sådan nogle stakkels villagers, som bare får tabt? En gang så var de alle sammen fyldte, indtil at, ja, zombierne kunne faktisk bare hoppe op og så bare dræbe dem. Så. Navneskilte, Karns. Du har nogle meget fede villager tradings ting. Det er det bedste ikke døde endnu. Hey, what? Min hest. My horsey. Ja, du redder ikke rundt. Hvorfor redder du ikke rundt på den muldyr længere? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke kræfter til at breede en. Hvor fanden blev min anden hest af? Og den er her nu. Din anden hest. Kenneth, du ved godt, at baby zombier kan løbe herind, ikke også? Fuck. Jeg blokerer lige, sætter lige en blok der. Det skal jeg ikke. Jeg skal også sætte en blok ovenpå. Det skal man huske at passe på. Det er virkelig det er det eneste jeg hader. Det er baby zombier altså. Det var også dem der ruinerede min village farm fuldstændig. Nu skal vi komme afsted. I got some nice horses, you know. Can I have a ride? Prøv at se, de her der børn, Kenneth. Hvorfor får de her 2 børn? De får ikke børn. Det er ulykkelig kærlighed. Det er bare den ene, der ligger an på den anden. Det er ulykkelig kærlighed, hører du? Au, for søren.
Hey, don't do that. I'm on a horse, bitch. Ej, nej, du må ikke skyde mig. Ikke på en hest, ikke på en hest. Jeg ved godt, der faktisk er en, der har lavet en sang, der hedder I'm on a horse. I'm on a horse, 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 horse. Nej, det var så ikke den sang. Men Ah! Outlander water with you. Nej. Get in the water. Get in the water. Nå, men i hvert fald, jeg tror, vi ses ved templet derovre. Ned ad templet. Mads, du skal have din obsidian. Obsidian. Har du lånt min obsidian? Det kan man godt kalde det. Hvor meget obsidian har du lånt fra mig? Kun den der. Nå, jamen det er altid noget. For jeg har lige været nede og hakt 3 stærke obsidian, så noget lidt sådan, what the the fuck, mate? Jeg skal lige låne din anvil. Hvorfor har du ikke nogen anvil til at lave din anvil? Den er heroppe. Okay, jeg laver ikke en anvil. Mads. Jeg er på vej. Okay, vi gør sådan der, og vi gør sådan der. Hvad kalder vi den? Lea joiner. Ultimate! Ich bin so pur. Ich habe keine Ding. Det er tysk, ikke? Ja. TM! Ultimate Poner! TM! Din anvil gik i stykker. Ultimate. Ja, bare kom med os. Jeg kan sagtens lave nogle flere med alt det jern, du ja, jeg ved det godt. Jeg beregnede det cirka i hovedet til, at vi kan lave 54... Det var sådan noget med 54.000 jernblokke. Jeg tager en hund med. 54.000 jernblokke. Kom så, hund. Hund, kom så. Kom så, kom så. Kom så, kom så. Optager du stadig? Fucking dumme hund. Du skal ikke den vej, dit dumme hund. Are you still recording? Ja, ja. Okay. Shit. Ich habe mein Rekorde gepaust, weil ich sehr gut Deutsch sprechen können. Tysk er kedeligt. Lad være med det. Du skræmmer alle væk. Do drugs, kid. Don't do Deutsch. What? Okay. Pro tip of Kenneth. Efter mig. Ja, nu skal vi hen til den der... Det der Wither Skeleton. Hvorfor du har taget noget med, for jeg har ikke ret meget med. Jeg har 19. Og 4 bøffer. 19. Hvem i alverden har fuldstændig ødelagt det her sted? Nå. Hvor fanden er min hund henne? Kom nu, okay. Nå, lad være med at lege med de der små grise zombie børn der. Kom så. Det var sjovt at lave sådan en You film. make no sense, my friend. Bibubab. Det siger du. Yeah, I say it. Hello. Was machen Sie? Sådan en flot udsigt. Keine. Jeg ved ikke lige, hvordan du skriver til det. Jeg mener, det er sådan noget den stil. Ahnung. Ahnung. Er det ikke med? Fuck, vi må ikke tale tysk, altså. Det er lort. Mads. Jeg er ikke sikker på, at jeg går den rigtige vej længere. Skal bare den der 2x2. Den der 2x2 sti, hvor der også er spor ned ad vejen. Den samme vej, man skal, hvis man skal til egen golden farm. Bortset fra, skal man bare blive med at løbe videre. Okay, så går jeg den rigtige vej. Jeg har en hund. Hvad har du, Mads? Jeg har en kyllingefarm. Jeg har faktisk 2. Og jeg har også jeg kan ikke noget, der ophober sig. Nok er det dig, der har bygget det, ikke? Men vi bruger dem alle sammen. Det har jeg fundet ud af, fordi at mine kister i den der skide kyllingefarm, det er sådan fjer, og så er der sådan fuldstændig ødelagt orden, og alt kylling er fuldstændig ribbet fra kisterne. Nå, det er godt nok en dum person, der har gjort det. See you later on the Vicey. What? What the fuck? Jeg tror vi pauser den her. Og vi er åbenbart tilbage, og jeg dræber Withers. Fucking Withers. Okay.
blazes. Nej! Jeg dør nu. Hej Mads. Kenneth, don't do this to me. Fuck, I can't live without you, but I'm coming, Kenneth. Survive, just run. Run, Kenneth, run. Run for the hills. Hvor er du henne? Hjælp mig! Hjælp mig, for guds skyld! Jeg har de alle sammen gået ned til den. Ja, nej, Kenneth. Der kom en baby. Wow, han er baby zombie. Han er lige ude forbi mig. For at bare komme ned til dig. Hvor er du henne? Au! Au! Slog de mig i stedet for, Kenneth? Hvad har du gjort? Ah, vi er tilbage. Ja, det må gøre det. Det var ret sindssygt, det der for der bygge siden var, Mads. Det må man da kunne tillade sig at sige. Jeg var på halvt liv, og de var bare sådan alle sammen efter mig. Og de var overalt uanset hvor jeg kiggede. Jeg blev også forholdsvis overrasket af det, der slog mig. Der lige pludselig der var... Jeg stod nemlig lige ved siden af en grisezombie, der blev lukket ud, og var... What? Okay, vi har tricket. Jeg har fundet nogen også. What? Er det hernede, Kenneth? Det er helt den her hernede. Der er også nogle, der er lige så mange herovre, som der er derovre. Holy shit, der er mange pigments. Au! Don't piss pigments off. Just be nice. Don't pick pigments off. Oh, I'm dying. Don't worry. I'm alive. No. I'm trying to find some of all these. Jeg har 4 withers, men jeg tør ikke hoppe ned. Louis, jeg går bare i stykker. Er de nede? Come on, Kenny, do it for the team. Om lidt skal vi kæmpe mod Wither. Vi bare sætter Wither op i Bedrock første gang. Så kan vi kæmpe mod ham en anden gang. Se, nu efter alle de der grise, som bliver stoppet med at være sure, så er der lige pludselig mange flere Wither skeletons. You don't say so. Hey, Mr. Wither Skeleton, come away here. Stadig ingen hits. What? It's the fight for the 2 final hits. Who can hit it? Who can who will hit out with very many money? Very much money. Så er der nogen hernede? Lad os gå sammen, så klarer vi det bedre. Der dør vi ikke så let. Efter det jeg lige oplevede, så ja. Kom her, Mads, nu kan vi gå sammen. Ja, lad os gå sammen. Kom her, Kenneth. Kom her, Kenneth. Pew pew! Godt, du ikke skød mig. Så jeg fucked. Alle mine ting står bare på rødt, især min hjelm. Og min sko, og jeg vil ikke have mine sko gå i stykker. Hvor meget mad har du egentlig tilbage? 5. Jeg skal virkelig til at lave noget mere farming efter det her. Der er ikke noget her, Mads. Så lad os gå ned igen. Let's rush out. It's rush out time. Kom så kan vi løbe sammen. Der er en wither derovre, Mads. På jorden. Der var... Okay, nu er han der ikke der. Men der er også en kiste. Feel free to jump down. I'm searching up here. Why is there no withers in here? Okay, jeg sætter min view distance op til 14 chunks. Det kan være det bedre. Hvad er din view distance på? Den er på... Altså, ikke ligesom langt din. Men shit, gas. Det er gas. Sniper elite til tjeneste. Okay, det var ikke ret godt. Sniper elite til tjeneste. Hvad skyd den, hvad skyd den? Det giver mig bag dig, okay? Ja, den er langt væk. What? Kom så Kenneth, lad os finde nogle af de der wither skeletons. Jeg fandt en. Jeg kan slet ikke finde nogen, det irriterer mig. It's pissing me off. Ja, det ved jeg godt. Men det irriterer mig bare, at der slet ikke spawner nogen længere, det er bare sådan, Oh shit. Jeg har kun ildmodstand og styrke i sådan 1 minut mere. Sådan hvad? Jeg har kun ildmodstand og styrke i 1 minut mere. Jeg tror måske jeg ved hvor der spawner.
pejse. Der er spawnet. Jeg kan se dem. Jeg kan se 3. Ja, det kan jeg også. Skynd dig sover. Jeg kan stadig se dem. Jeg kan stadig se dem. Husk at lukke dem ned, så de ikke falder ud over. Jeg kan stadig se dem. Okay. Kom Og du kan. Du har dræbt dem. Du har strength. Du kan bare stå på et slag. Fik du noget? Nej. Du fik i hvert fald... Ej, der er det op. Ja, jeg så godt. Let me kill that bastard. Der er 2. Inden ved blaze spawner, desværre. Kom her. Kom nu herover, mand. Er der galt med dig? Mads, der er 3 dernede igen. Og en blaze. Der var også en masse herinde. Blazes. I'm taking care of the withers, my friend. They're down there again. I'm coming, my friend. Let me punch those 2 bastards. Nej, ja, sådan der. Godt. Der er en til foran. Du må gerne tage ham. Skal jeg tage ham? Jeg har ham. Smash! Det gad du ikke have. Okay, hvor skal vi nu hen? Den her vej? Nej, det herovre. Det skal være en i nærheden lige. Der er. Du kan se det, Mads. Jeg tager ham. Jeg havde ikke strength gået af. Strength disappears. Strength disappears. Der er masser herovre, de er alle sammen herovre. I can see them, these lovely little bastards. Trying to run and hide. We're still in nether, still in nether. I have just found 4. I have found skeletons. I have found 3 of those 2 now. Oh, holy shit, man. Why doesn't any of these guys give me anything me no like? Du kommer måske til at spole den her video. Ja, jeg tænker mig at sætte fart på den, så det er derfor jeg... Okay. Jesus Christ. Så man bare kan se fuldstændig hurtigt, hvordan vi bare runddriver en masse af de her withers. Ja, der hvor jeg giver mig. Hvad laver du? Jeg kommer. Kan du se nogen? Vent. Ja. Den her vej, Mads. Let's go. I can see one. Jeg kan sige 20. Show me the world. Jeg så. Nå, jeg troede du sagde, I can see 20 som i 20, ikke? What blimey? Teamwork. Fik du noget? Nej, eller jo, ben og stensvær. And det var også rare items, altså. Er du klar til at slå ham derudover? What blimey? Oj, han har slået dig ud over der. Holy crap. Der var en blaze, der skød mig, ikke? Og den skød mig op på kanten, så jeg nærmere rød ud over. You got it, Kenneth. You got him. Oh, fuck you, and you. Nå, det var den, der skadede, jeg troede, jeg ved ikke lige, hvad der du slog, siden du ikke fik bedre. Herovre. Der er også en hernede nu. Jeg tager den ovenover, du tager den ned under. Okay. Du skal passe på, at han ikke dræber pigmand. Ej, det er når man ser det der kul poppe ud, og man bare tænker, yes! Og så er det bare... Okay, godt, den vil ikke angribe mig. Det er når man ser det, når man ser det der kul poppe ud, ikke? Og man bare tænker, hoved! Nej, det var ikke noget hoved. Nej, Kenneth! Hvorfor har du knockback? I just have. Er der nogen hernede? Nej, der er nogen anden vej. Jo, der er lige spawnet 200, jeg tager dem. Der er 3. Yeah, buddy. Der er 3. Pas på. Lad mig slå dem ned. Lad mig tage dem lige der. Der. Og der er noget. Jeg tror bare, jeg går den anden vej. Og jeg har fået en af dem ned. Det er også en mulighed. Ja! Yeah! Beach! Dang it. 3-2, I'm up again, boys.
I can't lose this, I can't lose this. Tralalala, tralalala. Du har stjerner, mor. Du er ikke bange for at miste. Det er der ikke noget med scenen at gøre. Jo, fordi jeg gemmer mig bagved dig. Det der, det er jo lige heldigt, altså. Det handler jo bare om held, hvem der dræber flest. You got the biggest chance. Jeg tror, jeg har nok dræbt lidt flere, end du har, faktisk. Men ikke mange. Oh, let's kill the... Oh! Han chargede mod mig. Goddammit. What a bastard. Der er også en hernede. Hernede. Jeg tager... Oj. Jeg har i hvert fald dejligt med ben, når vi kommer hjem. Jeg har snart allerede tømt et helt blæ af med kylling. Pew pew. Kenneth? Ja. Har du bare en, der så forkert? Der var en gæst, som hvis han lige pludselig sagde... Ui, der blæses her. Jeg kan ikke finde en wither. Ah! Let me out of here. More than wither. Let's fight against these withery bastards. I found one. Jesus I found Christ. one. I found two. I found two. I found two. Let me run. Let me run. Let me run. Jeg kan ikke finde nogen, undtagen dem du har fundet. Can't find them. Boom, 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 boom. Han skal bygge mig op til den her egentlig. Au! Ah, han slår mig ned. Sten. El problemo? Ikke el, men uden problemer. Du må gerne tage ham for æren. Han slår mig ud over, så du kan se, at jeg kan bygge mig op. Bare roligt, der er sikkert nu. Du kan sagtens gå op ad trappen derinde. Okay, I got life back again. Let me kill this bastard's ultimate pwnr. Did you get something? I get 3 now. I You got got it? it. Yeah. Are you sure? Can I see? Hvad mener du med det? I just want... Vent, du har 3, jeg har 3. Ja, præcis. Jesus Christ. It's wither killing time! Let's go home. Let's go home. Så tror jeg, skal vi ikke sige... Lad os bare gå så hjem. tror jeg, vi siger, lad os smutte en tur hjem. Mig og Ken, vi forbereder os lige, og så ses vi om et øjeblik, hvor vi er klar til stræb. Vi ses om et øjeblik. Det vil sige om et øjeblik. Yes, ses om et øjeblik, folkens, for jeg er i hvert fald ikke for os, men ja. Ja. Nyd, der er vi her igen. Og som I kan se, vi har fået nogle potions, wither skeletons, og vi har fundet et bestemt sted nether, hvor vi kan spawn den her wither. Og er du klar, Kenneth? Ja. Jeg spawner ham, og så kommer jeg potions perspektiv, okay? Så Okay, hvordan spawner du ham? Du spawner bare sådan der? Vi gør sådan her. Okay. Er du klar? Kom herover til mig. Kom herover til mig. Så gør vi sådan her. Så gør vi sådan her. Er du klar? Vend med slum, vend med slum. Defend. Sådan der. Oh shit. Shrimp, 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 shrimp. Sådan der, værsgo. Flæk ham, flæk ham, flæk ham, flæk ham. Yay. We got it. En gang til. Okay, vil du have æren at sætte den ned, og skal lige være sikker på, at det går ordentligt til os. Sådan der. Ja. Sådan der. Værsgo. Boom. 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 Ej, hvor er det spændende. Ej, hvor er det flot. Husk, han eksploderer lige om lidt, så du skal måske ikke slå så tæt på. Ej. It's exploding! Det er lidt kedeligt, vi har skaffet alle de ting, ikke? Og så kan vi ikke dræbe ham, ikke? Du er sådan på den rigtige måde. Det er jo den rigtige måde, at vi dræber ham jo. Altså, That's mine. Can I have? What? Or I'll put lava right on your feet right now. Gimme. Hvad vil jeg sige? Reaktion. Yay, nether stars. Skal vi gå ned og lave vores første beacons? Yes, 2 big nether stars. Sådan. What? What? 3 hours later. When are you logging in? What? I deleted my account. I deleted my account. No. Det er noget værd råd, det her med at finde rundt heroppe. Yep. Ej, pisse du noget længere ned. Jeg havde tænkt mig lige nå blokken af, hvis jeg kunne nå det. Hey, get out my face, man. You get out my face, man.
Speed, man. We got speed. Yes. Speed for the wins. Yeah. Speed for the win. Speed. to the iron farm. Let's make a beacon. Man skal bruge sådan 86 blocks, tror jeg. 86 jernblocks. Har du glas? What? Bare den der lyd i det hele taget. Dang it. Yes. Oh, what? Har du ødelagt portalen dernede? Hvad for en portal? Hvorfor kom jeg ud af en portal deroppe? Er der en, der har ødelagt portalen her? Kenneth! Jeg gav din ene obsidian tilbage. Du ved godt, det faktisk godt kan ødelægge portalen, ikke? Eller ødelægge farmen, hvis den ikke... Surprise. Ah! Så skal du lære det. What the fuck just happened? I don't know, but you got wrecked. Har du en flint and steel? Nix. We need to get that portal turned on as quickly. Ja, ellers så gør det hurtigt. Ja, skynd dig, grav noget mere gravel. Goddammit jo. Vi er nødt til at have den portal tændt nu. Jeg skal have tændt nu, Sander. Vi er nødt til at få tændt nu. Wow. Du er bare der og grav gravel, men der var tændt. Det var så sygt. Not funny. Totally super funny. Okay, har vi noget glas her omkring? Glas? Glas. Der er sådan glass paint i den der. Der er også glass paint i den her. Glas. Jeg havde nær kommet nederstegn i en kiste, og det var sådan, not it. Wow. Jeg har glas. I got glass. Har du nok glas? Selvfølgelig har jeg nok glas. Til mig i hvert fald. Ikke, skal man bruge 7 eller 5, man skal bruge eller sådan noget? Men skal bruge 10. Man skal ikke bruge 10. Bare for sjov. Okay, lad os se om vi kan regne ud af, at man crafter den her. Du skal bruge 10 glas, ikke? Det er lidt... What? Du kan only use 10 items. Skal man ikke bruge en diamantblok egentlig? Er det ikke sådan? Ja, nej, du skal ikke bruge en diamantblok. Er du sikker? Hvor er de glas her, Mads? Jeg har glasset på mig, jeg skal lige se, hvor meget man skal bruge, for jeg giver det. Hvad er det nu, det hedder? Det hedder en... Minecraft beacon. Det er faktisk første gang, jeg nogensinde crafter en beacon. What? Sådan legit. What the fuck? I forgot my coal at home. I just use wood. I don't care. Okay, man skal bruge 5 glas opsæt. Okay. I got it, Kenneth. Du må gerne få glas af mig her, værsgo. Det mener du ikke? Jeg sagde, jeg skulle bare lige se det, altså. Men du har ikke noget obsidian nu. Ja. Åh nej. Holy shit. Ja. Au. Du har bare blokeret den der med det der. Okay, vil du låne obsidian? Nej. Nå. Jeg har allerede. Jeg havde præcis 3. Yay! Okay, lad os skaffe nogle jernbloks. Lad os tage dem herover fra. Den lyser. vi har lavet den for at bare få lys i vores hus. Yes. Snak! Fuck os. Det tager lidt tid at ødelægge den. Det var også kun godt, så længe man ikke ødelægger den med alt muligt. With shit and stuff. That's my obsidian. Oh, sorry. Værsgo. Thank you. Oh, we got our first beacons. Now we can spend another 2 hours. Gider du lade være med det der? You know what? Have this.
Oh, we got some iron blocks. Hvor meget er det, man skal bruge? Man skal bruge 9, ikke? 9, og så 16, det er 25, og så skal man bruge 25, det er 50, og så skal man bruge 36, det er så 86, ikke? Man skal bruge 86, det vil sige, vi skal... Jeg laver lidt et par blocks mere. Jeg laver også nogle blocks. Jeg har blocks til noget nu, kan jeg har nok blocks til begge to. What? Is that even possible? Of course, it's possible. What just happened? Og lad mig gætte, du har taget, for at være irriterende, taget jern ud af en af de kister, som var fyldt. Ikke for at være irriterende, men det skal ikke bare. Wow. Jeg sagde det endda udtrykkeligt til at tage jern fra den kiste heroppe. Ja, det hørte jeg ikke. Hvilken kiste mangler jern nu så? You're a beach. Hvorfor kommer der ikke noget jern ind i den lige nu? Ved jeg ikke. Der burde der være jern helt heromme. Hvorfor bliver det ikke fyldt ind i kisten? Nå, det gør det også, det er fordi jeg har ladet den åben. Hvis vi lukker kisten. Og jeg har blocks til begge to. Shall we put our beacons down? Skal vi sætte en ned udenfor, eller hvor skal vi løbe hen og sætte en? Det ved jeg ikke. Jeg tror jeg sætter en med mit hus. Det lyder som en ganske fin idé. Vi kan også prøve at sætte en ned, hvis vi vil. Hvorfor det? Ah! Oh shit. Couldn't you have warned me? Hadouken, Hadouken, Hadouken! Hadouken! Nå, skal vi Lad os sove. Ja, lad os sove. Lad os sove på den her gode episode. Skal vi ikke gøre det? Lad nu være, Kenneth! Retard. Aha. Fucking zombies. Au. Hvem er det? Du kan kun sove om natten. Wow, Kenneth! You're a beach! Boom. Okay, skal vi lige gå ud og sætte en ud, så vi lige kan tjekke den ud? Oh. Au. Okay, vi skal også sørge for, at den ikke skyder op i et eller andet. Har du Er du klar? The first beacon with fully iron blocks I've ever made. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Det er 7, der skal være noget, det er kun 6. Ikke? Hvis jeg regnede rigtigt i hvert fald. Det er 4 gange 4. Det er 6 gange 6, umiddelbart. Har du nok, Mads? Selvfølgelig, jeg har lavet 3 stærke jernblokke. Det er jeg også. Okay, jeg har helt klart lavet den lidt for lille, den her. Du må gerne hjælpe mig at bygge. Okay. Sådan der. Sådan der. Mangler lidt herovre. Der skal nok ikke være en på toppen, vel? Det skal der ikke. Jeg synes, det er den beacon skal være. Det er rimelig se. Nå, jeg tror den der kanin var en creeper for dig. Ej shit, en creeper. Ej, hvad sætter du den beacon? Okay. Where's the 3, light? 2, 1, light! Oh, halleluja, halleluja! Idiot. Er du klar til at prøve noget sjovt? Okay, Kenneth. Vi skal prøve noget sjovt. Er du klar til parkour? Okay, sådan der. Vent. Hey, tog lige min hjerne ud. Vi mangler at lave en ring rundt. Hvor meget? Vi har ikke... Kan man godt sætte fart 2 på? Det ved jeg ikke. Nej, vi kan ikke sætte... Jeg tror ikke, vi kan sætte hopper boost 2. Kan vi godt det? Er der hopper boost 2 på? Nej. What? Nu er vi jump boost.
Okay, jeg tror vi mangler vi ikke et lag egentlig. Hvorfor det? Jamen, bare fordi jeg synes ikke, jeg mener ikke... Er det jo flere ting dernede under, jo stærkere bliver den, eller er det hvad? Ja, desto flere blocks dernede under, desto mere... Ja, jeg har kun hoppeboost, jeg har ikke hoppeboost 2. Ja, der er også kun jump boost. Vi kan ikke sådan gå ind og ændre den her endnu. Nej, vi kan ikke sætte den. Du var en creeper. Hvad er der gav med mig i dag? Kommer du herned og hjælper med at sætte det sidste? Nu har vi haste. Har du også haste? Ja, haste og hoppe... Nej, nu har jeg kun haste. Det er det sat med haste. Yep, jeg skal også have en nede i min mine. Vi skal seriøst lave en Wither Skeleton farm, synes jeg. Det må blive et af de næste projekter. Ja, okay. Det kommer til at tage lidt lang tid. Vi kan bare lave en simpel en. Uden at dekorere den og alt muligt, så... Det er typisk Mads. Dekorere den. Ja, det var færdigt hernede. Det skal jo også se lidt pænt ud, ikke? Okay, vi sætter den der ind, og så siger vi hoppeboost, og så siger vi hoppeboost 2. Og så siger vi check, og så siger vi boing. Vent. What? Hvorfor lavede du? Woohee! Nu du den. Woohee, så kan vi hoppe 2 blocks nu, kan vi ikke? Yay, vi kan hoppe 2 blocks. Woohee! Awesome. 2,5 for at være helt præcis, faktisk. Nice. Og så parkour-tid. Det er ret sygt det her. Skal vi så ved med at have det her, eller hvad? Ja, i det her område. Vi skal se, hvor langt vi kan gå væk fra den. Ja. Ej, altså, min lillebror. Boing, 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 boing. Har vi stadig hoppeboost? Boing, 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 boing. Det er så fedt. Boing, boing. Jeg har ikke hoppeboost længere. Gå herover. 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 Er det hertil? Hertil. Vi får ikke hoppeboost. Sådan der, jeg fik det her. Jeg fik det her. Boing, boing. Må jeg vise dig et andet cool træk, man kan med beacons? Okay, jeg skal lige sætte mit. Hvordan gør man sådan, at man får regeneration? Det er også noget, man skal slå til, men prøv at se, jeg skal lige vise dig det. Prøv at se her. Det er en cool ting, det er ikke noget, man gør ind i beaconen. Det er noget, der kan ændre hele verden. Er du klar, Kan du putte en emerald i stedet for? Det kan du ikke, det er fordi den er lavet jernbloks, det er derfor man sætter jern. Tada! Have you seen the light? Yeah, I know already. The light is low. I destroyed it. Or didn't I? Ultimate destruction! Bare sæt styrke på, 2 på, og så bare ramme rundt. Jeg var nær kommet til at slå dig der, det havde ikke været godt. Got strength 2. Oh shit. Det er helt mærkeligt, at man ikke hopper højt nu. Jeg vil gerne have den her på, faktisk. Speed, sådan en. Speed? Men jeg har faktisk stadig 2 speed potions, speed og hoppe, og så... Den spiser faktisk ens jern, den her. Sådan, bliver den bare ved for evigt, eller hvad? Hvad? Bliver den for evigt? Sådan kun for evigt? På en jern, eller? Ja, for evigt kun på en jern, men hver gang du skal ændre den, koster den jern. Hvorfor har jeg ikke fået speed? Nej. Du fik speed, det er bare ikke nok, du kan lægge mærke til det. Nej, der står ikke speed længere. What? Har du speed? Ja. Yeah. How is this possible? Possible. Ui! Og jeg hopper over dig. Jeg hopper over dig igen. Må jeg prøve at slå dig en gang egentlig? Nej. Men skovl? What? Nej. Slap that shit. Ah. Man har skadet det. Min ho. Oh no! Oh no! Det er fangelej. Det er faktisk din ho. Jeg stjælte den.
Vi burde lave sådan en minigame med sådan en fangelejr, så Ich bin hungry. Wait. Wow. Ich bin Mads. Jeg tror, det sker, hvis man sætter en beacon oven på en beacon. Den så ekstra beacon. Ekstra beacon. Beacon gang 2. Skal vi sige tak for det, så her? Skal vi sige tak for dag, tror du, ikke? Ja. Tror jeg har været en meget god episode. Tak for mig sammen. Glem ikke en like, synes vi er noget fedt. Og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Hvordan kan du lægge mærke til resistance? Mads, vi tager lige vores armor af. Hvordan lægger du mærke til resistance? Prøv at se, du mister ikke liv af det. Jo, jeg kan. Mads, jeg dør. Mads. Ui!